Hvor vi holder jo vores danske fane højt. Der må det tage længsomt. Hold da op. Sommeren er kommet til Portugal. Det er snedigt, at man kan få, hvad siger her. Jeg har glædet mig usigeligt til dagens program, Carsten. Velkommen til. Tak, og lige måde. Og velkommen til derude, årets andet program fra Eurosong TV. Der er så meget spændende at snakke om, både fra ind- og udland. Ja. Og det kan vi ikke komme udenom. Vi skal have uddelt en masse stjerner, Carsten. Men vi har også været en tur til det sydsjællandske. Ja. Melodi Grand Prix i Næstved skal vi lige vende med et par ord. Mm. Alle skandalerne. Ja. Alt det, der ikke blev vist på tv. Alt det, der blev fjernet. Alt det, som man ikke taler om. Alle kontroverserne, alle skandalerne. Alt, hvad der foregik i hjørnerne på lokummerne. Vi skal se det og høre det hele. Det glæder vi os til. Yes. Ja, som sagt, det danske Melodi Grand Prix, det venter vi lidt med til midtvejs i udsendelsen. Så kan man glæde sig lidt til, hvad vi synes om årets produktion fra DR og så videre. Der er masser at snakke om i den sammenhæng. Men inden da, nu skal vi lidt ud i Europa, fordi siden vi var her sidst, har der jo været rigtig godt gang i den derude. Sangene vælter jo ind i disse uger. Mm. Alle dem, der skal være med i Liverpool i maj måned.